Valdes Jul er årets julekalender, og folk er vilde med den. Men vidste du, at serien gemmer på en skjult hemmelighed? En af hovedpersonerne hedder nemlig Tala, og hun har den super seje egenskab, at hun kan forvandle sig om til en ulv. Hvis man er god til sprog, vidste man faktisk godt dette i forvejen. Tala er nemlig et indfødt amerikansk ord, der betyder forfølgende ulv. Det kan også betyde alfa hundulv eller ulveprinsesse. Det er ret sejt, at skaberne af showet har skjult denne detalje i hendes navn. Men hvad mon Valde betyder? Det er selvfølgelig en forkortelse af Valdemar, som betyder hersker eller berømt. Og det er meget passende, fordi